er så nørdet, så de fleste almindelige mennesker, de ser sådan lidt tomme ud i blikket, når man siger, hvad skal du så i morgen? Jamen, jeg skal til 25 års jubilæum for et sædskifteforsøg. Velkommen alle sammen. Jeg håber, I har fundet et glas. Ellers er det indenfor. Hvis jeg skal pege på noget af det vigtige, som er kommet ud af de forsøg i de seneste 25 år, så har det jo været rigtig meget med, hvordan opbygger man nogle bæredygtige sædskifter, som holder på næringsstofferne, som forsyner med næringsstoffer. Så det handler om hovedafgrøder, det handler om efterafgrøder, som kan holde på næringsstofferne, som kan bygge næringsstoffer op til den næste afgrøde. En anden vigtig ting, der er kommet ud af de seneste 25 års forskning på det her område, det er jo også, hvordan man bekæmper ukrudt uden at bruge kemikalier, pesticider til at holde skadedyr nede, hvordan man gennem at bruge forskellige afgrødetyper og veksle med dem i sædskiftet, kan kontrollere den slags miljøtryk på en fornuftig måde. Der er god grund til at fejre, at vi i Danmark har forsøgsarealer overhovedet, og forsøgsarealer, der har været drevet økologisk i en langvarig periode, er det, der har værdien. Jorden og dens herlige liv er hele omdrejningspunktet og kernen i økologien. At de økologiske dyrkningsmetoder gør en forskel, det er der absolut ingen tvivl om. Der er jo et politisk mål i Danmark om, at vi når op på 20% økologisk areal i 2030, og det synes jeg er en meget flot ambitiøs målsætning. Så det kommer til at kræve en ret målrettet indsats. Også fordi, når økologien skal udgøre 20% af den danske landbrugsproduktion, så er det ikke længere noget småtteri, så er det rigtig, rigtig stort. Og så skal vi være sikre på, at vores dyrkningssystemer er robuste nok, og vi kan levere også på alt det, der skal leveres på den grønne omstilling i forhold til klima, biodiversitet, jordfrugtbarhed, fødevareforsyning osv. Så min vision er, at vi kan få lavet en økologisk landbrugsproduktion, som også er bæredygtig samtidig med. Vi holder en workshop, hvor vi kigger på den grønne omstilling, plantebaserede fødevarer og næringsstofkredsløb i sådan nogle systemer, som vi har her, de økologiske systemer. Og det, vi håber at få ud af det, det er både at få peget den lange retning ud, men også at få nogle konkrete tiltag, vi skal i gang med, for at vi kan komme derhen, hvor vi gerne vil være om 25 år. Og så får vi forhåbentlig skabt nogle nye kontakter mellem interessenterne inden for det her, som er helt nødvendigt for, at vi når den omstilling, vi skal have af vores landbrug. Jeg er meget stolt over at kunne være med i dag og hylde den her begivenhed. Der er bare behov for forsøg. Der er behov for de her Living Lab. Og det her, det ser jeg jo som en af grundstenene i hele den grønne omstilling.